Familien Skjern. Denne husholdning er konservativt indstillet. Drengene er bedre end pigerne. Kvinden sørger for huset, mens manden er ham med pengene. Opdragelsen er restriktiv og autoritær, men også meget laissez-faire. Familien Gregers er mere socialistisk indstillet, og opgaverne er ikke opdelt i køn, men er opdelt ligeligt. Opdragelsen er demokratisk og udviklingsstøttende. Hey, det er mit legetøj! Han tog mit legetøj, far. Han tog mit legetøj. Bandit, du må ikke tage andres ting. Du skal give legetøjet tilbage. Det gælder ikke kun for dig, kammerat. Sådan er det for os alle sammen. Giv så din søster hendes legetøj og sig undskyld. Undskyld. Hvorfor må Frank lege med dinosaurer, når jeg ikke må? Og hvorfor er mit legetøj lyserødt, når han ser blåt? Det skal du slet ikke tænke på, lille skat. Sådan er det bare. Drengen leger med dinoer, og piger leger med Barbie. Hey, min Paw Patrol! Hun tog min Paw Patrol! Karla Skjern, hvor våger du at være så flabet at tænke at tage sin brors Paw Patrol? Jeg troede, jeg havde opdraget dig bedre end det. Du har bare givet Frank sit legetøj igen, unge dame. Hov, har du ikke lige noget, du mangler at sige? Undskyld. Det kunne man ikke høre. Sig som om du mener det. Undskyld, Frank. Det var bedre. Smut så ind på værelset med dig. Den var godt nok stor. Måske vi skal prøve at finde et toilet snart. Ja, jeg tror, vi skal finde det toilet nu. Den var godt nok stor. Godt gået, Frank. Bedre ude end inde. Var det en prut? Kunne du virkelig ikke have holdt dig? Der er et toilet lige rundt om hjørnet. Det ved du. Man kan da simpelthen ikke have dig med i byen, hva'? Må jeg godt være med til at lege? Nej, adder. Vi leger ikke med piger. De har pigelus og tuder hele tiden. Gå din vej. Må jeg lege sammen med jer? De andre gider nemlig ikke at lege med mig. De leger ikke noget sjovt. Nej, vi gider ikke lege med dig. Du er nemlig en dreng, og piger leger ikke med drenge. Smut så! Altså. Det var ikke særlig sødt gjort, det der, Karla. Det gør ikke noget, han er dreng. Han måtte gerne have været med. Måske ved du det ikke, men drenge og piger kan altså ikke lege sammen med Rie. Drenge er klamme og ulækre, og de leger vildt. Sådan nogen vil vi pæne piger ikke have noget at gøre med. Det er kun dig, der synes det, Karla. Vi andre har ikke noget imod det. Nej, det er dig, der tager fejl, Marie. Min far siger altid, at piger ikke kan lege med drenge, fordi piger ikke skal lege vildt. Han siger, at drenge leger vildt, og det er sådan, drenge skal lege, og ikke piger. Måske tager din dumme far bare fejl. Piger kan godt lege vildt også. Det er ikke noget, kun drenge kan. Har du nogensinde prøvet at lege vildt, Karla? Måske du skal til at prøve det selv. Måske du skulle tage dit dumme drengelegetøj og gå over og lege med dine dumme drengevenner i stedet for. Måske skulle jeg. Jeg vil også have det så meget sjovere uden dig. Marie som teenager. Hun er ikke bange for at være anderledes, for hun ved, at hun ikke behøver at møde de idealer, der bliver sat for hende. Det er sket ved en demokratisk og udviklingsstøttende opdragelse, hvor hun har haft mere frihed og støtte til at udforske og gøre det, hun har følt rigtigt. Hun behandler folk med respekt og sætter dem ikke i kasser på grund af deres køn eller identitet. Karla som teenager. Snæversynede holdninger har hun fået fra sin familie. Hendes opdragelse har været streng og autoritær, og hun har ikke altid haft lov til at gøre de ting, hun gerne vil. Hun er derfor ikke lige så fri som Marie, og har heller ikke altid haft lige så mange muligheder for at udvikle sig, eller udforske sit identitet, eller andre synsvinkler. Derfor sætter hun også andre mennesker i kasser, grundet deres køn eller identitet.